Dette er videoopgaven til modul 3 i Matematik C. Først vil jeg forklare formlen for udregning af arealet på en trekant. Formlen lyder: T er lig med en halv gange h gange g. Det vil sige, at trekantens areal er lig halvdelen af dens højde gange dens grundlinje. Det er en formel, der kan anvendes på alle trekanter. Den næste formel er også en arealformel, men den er omskrevet, så højden regnes ud som sinus til vinkel C gange A. Og grundlinjen er sat ind som siden B. Den tredje formel, A i anden plus B i anden er lig med C i anden, er Pythagoras' læresætning og bruges til at beregne sidelængder på en retvinklet trekant. De næste tre er formlerne for cosinus, sinus og tangent i retvinklede trekanter. Med dem kan man både beregne vinkler og sidelængder. Hvilken formel der benyttes afhænger af hvilken størrelse der er ubekendt og hvilke der er kendte. Den syvende formel er cosinusrelationer for beregning af siderne. Den kan bruges i en vilkårlig trekant. Denne kaldes også for den udvidede pythagoræiske sætning. Hvis man i denne formel sætter vinkel C til at være 90 grader, altså en ret vinklet trekant, får vi, at cos til 90 grader er lig 0. Og 0 gange 2 gange AB er som bekendt lig 0. Det efterlader os med Pythagoras' sætning A i anden plus B i anden er lig C i anden. Den næste formel er en omskrivning af ovenstående, hvor man har isoleret cosinus til vinkel C, hvilket betyder, at man kan bruge den til at finde vinklen C i en vilkårlig trekant. Den sidste formel er sinusrelationen. Den bruges til at udregne sidelængder i vilkårlige trekanter.